Okay. Trykket, temperaturen og volumen afhænger alle sammen af hinanden. Og vi så har tre forskellige tilstande, hvor den første, der starter med, at alle, det ligesom er udgangspunktet. Altså P0, som vi har sat til 1 atmosfære, eller 101, og enheder, det skal vi ikke gå så meget op i nu. Men trykket, P0, volumen, P0, temperaturen til 0. Det er alle sammen udgangspunktet. Så hvis vi så har for eksempel en sprøjte, som er ligesom et lukket system, hvor der ikke kommer mere, hvor at N ligesom er holdt konstant, altså stofmængden, så ændrer vi, så putter vi den her sprøjte ned i vandbad, og så varmer vi ligesom vandet op. Så det vil sige, at temperaturen ændrer sig fra tilstand 0 til tilstand 1. Så har vi jo, det vil sige, at den har påvirket trykket, men volumen er holdt konstant. Så vi ændrer kun en af gangen, hvilket så også ændrer trykket. Så for den her P1 til tilstand 1 til tilstand 2, der ændrer vi så volumen og holder temperaturen konstant. Så altså, vi forestiller os, at vi trykker sprøjten ind, men vi har stadig sprøjten ned i vandet, så temperaturen er stadig den samme som i Gay-Lussac's første lov, som var også den, vi lavede et forsøg med, hvor vi havde kammer, hvor der var gas i, altså en kolbe, hvor der var gas i, som vi så varmede op, hvor vi så holdt styr på temperaturen, og vi holdt styr på trykket samtidig. Så fik vi en graf, der var ligefrem proportional med, hvor det var temperaturen ud af første aksen, og trykket ud af anden aksen. Ligefrem proportional vil sige, at hvis vi regnede med det i Kelvin, så ville den gå igennem 0,0 Kelvin, som var lige som det, vi skulle regne ud med forsøget. Hvis vi så ser her, er at ligefrem proportionalitet, det vil sige noget er lige med en konstant gange med noget. I det her tilfælde er det trykket er lige med en konstant gange med t, som var det her, vi fandt ud af med det forsøg. Vi kan så skrive den om til, at P divideret med T er lige med en konstant. Så hvis vi tager det ind i vores tilstande, så finder vi ud af, at P0 er lige med, og P0 divideret med T0 er lige med P1 divideret med T1, fordi at hvis du ændrer på temperaturen, som vi gjorde fra tilstand 0 til tilstand 1, så ændrer du også på trykket. Så summen, eller resultatet af de to vil være det samme, når V, altså volumen, er holdt konstant. Eller det gælder kun, når volumen er holdt konstant. Og der også er med til at udlede idealgasligningen. Det er nemlig Boyle-Mariott's lov. Den siger, at P gange V er lige med en konstant, så den er omvendt proportional. Det giver så en konstant. Det er det samme som at sige, at P1 gange V0, eller V1, det er sådan set lige meget, lige med P2 gange V2. Det gør man, fordi at når man har P1, så har man altså temperaturen fra tilstand 0 til tilstand 1. Så vil trykket jo være P1, men volumen, som man har fastholdt, altså holdt konstant, vil stadig være ved 0. Men så når man i tilstand 2 ændrer V til V2, vil man så få et nyt P, altså et nyt tryk. Men resultatet af det her vil stadig være det samme som resultatet af det her. Det vil sige, at P gange V er det samme som en konstant. Altså, det giver det samme hele tiden, hvis du ændrer på den ene af dem og holder den anden konstant. Samle det hele igen til sidst, så skal vi lige gøre den her opfærdig. Det gør vi så ved at flytte T1 over på den anden side, så vi har en konstanten gange med T er lige med P. Og det skal vi så bruge hernede. Heroppe
fundet P1 ved hjælp af denne formel her. Og det vi så gør, er, at vi så sætter det her ind på P1's plads hernede. Og altså, som I kan se, så er jo den samme ligning, og P1 det er bare byttet ud med det her. Nu er, at vi ændrer T1 til T2, fordi det er i bund og grund det samme, som man kan se heroppe. Så fra tilstand 1 til tilstand 2, der holder vi temperaturen fast, mens det er volumen, vi ændrer på. Så temperatur 1 er det samme som temperatur 2. Nu er, at vi har flyttet T2 over på den anden side, så det bliver ligesom P2 gange V2 divideret med T2. Det vil sige, at vi så har påvist sammenhængen mellem tryk, volumen og temperatur. Så tryk P0, trykket gange med V0, volumen divideret med T0, giver en konstant, som også er skildret ved det her, som vi skal bruge nu til at udlede gaskonstant. Når gaslinjen udregne højre siden ved hjælp af at bruge standardbetingelserne, som også var V0, altså vores udgangspunkt. Eller ikke V0, men tilstand 0. Betingelsen for volumen er stofmængden af gassen gange med 22,42 liter per mol, da det var det, at fysikeren Avogadro fandt ud af. Standardbetingelsen for tryk er 101.325 pascal, som svarer til 1 atmosfære. Men pascal er bare SI-enheden. T0, altså standardbetingelsen for temperaturen, 273,15 Kelvin, altså 0 grader. Så indsat standardbetingelserne i den her formel, den højre side af den her formel. Så det vil sige, at vi har et vilkårligt tryk, volumen og temperatur, og så har vi standardbetingelserne, som også er enhederne for gaskonstanten. Så det vi skal gøre nu er med 10 på begge sider, så får vi idealgasligningen, som vi ser her. Altså det vi har gjort er, at vi har taget T ganget op her, og så har vi taget standardbetingelserne og gjort om til gaskonstanten. Og så har vi det færdige produkt, nemlig idealgasligningen, som vi ser her.